Hvad er det her? Altså, det er faktisk outrageous speed, han sidder og reagerer på Romaflex og Svaneflex. Altså sådan, ikke fordi det skal blive sådan en storhedsanekdote, ikke? Men tænk, da jeg lavede Svaneflex i det der studie, hvem havde nogensinde skulle tro, at speed vil sidde og reagere på de sange? Altså, det er faktisk gjort. I'll put this at number 4. Facts. Nummer 4. Jeg er enig her. Put this number 2. Okay. I'll put this number 2. Ja. Det kan jeg godt se. Jeg vil nok sige nummer 5 her. Number 3. Nej, speed's 5 baggrunden. Neem bad bitches in love, yeah! Holland song second, and that Habibi song number, this one first. Okay, så bare lige så jeg forstår det. Casey's sang, Blå Himmel, den bliver puttet nummer 4. Men min sang bliver nummer 2, det vil jo sige... That song is the best one. Det vil jo faktisk sige, at jeg laver bedre musik end Casey. Nu får Søndergaard mere storheds. Top 5 med Moments med Søndergaard. Hvad er det her? Det er... Det der, folk skal huske, det der noget, der tiller mig, det er, at jeg har en blist, okay? Jeg ved ikke, om I kan se det nu. En blist, så derfor er jeg blevet nødt til at spise sådan der. Det er real, I kender det, Eddie Chan, hvis du nogensinde har haft en blist. Bro, det er ragefitter, jo. Jeg er ragefitter over her. Bro, prøv at lukke munden. Jeg kan ikke spise med lukket mund, fordi jeg har en sygdom. Det er rigtig skørt at grine. Ej, det er crazy at grine. Det er rigtig skørt at grine. Den side, sådan der, den drypper, og så gør du sådan her. Nej, jeg gider ikke engang se det klip, okay? Jeg gider ikke engang se det klip, fordi bro, jeg tilter. Selvfølgelig skal min kæreste ikke svine mig, imens jeg sidder og prøver at spise. Altså, så skal jeg, altså, jeg elsker hende, men nu hende, altså. Fix lige, by the way, det er ikke min vilje. Det der, jeg elsker Sofie, mand. Jeg gør det, altså, hun er seriøst den bedste, der findes. Ikke, hvorfor er det se til sidst? Ikke se til sidst. Hvorfor er det, folk er sådan her, by the way? Bro spiser som et barn, han gør mig gal. F*** dig, Mads Ravn, altså. Rand. Er I klar på, at vi skal ud og køre en tur? Ja! Det her, det er outrageous, det her. At man kan gøre det her mod sin egen børn. Er I klar på, at vi skal ud og køre en tur? Altså sådan, det her ikke, nej, en real talk, ikke? Det her klip, det vidner om, at Johnny, han uironisk løber rundt og lytter til Roverflex derhjemme. Altså, det gør han jo. Det må han jo gøre. Ja. Okay, det er skørt, det her. Johnny er din største fan. Johnny er Loki min største fan, og det synes jeg bare fedt. Jesus Christ, er det ham her? Hello, mortals. It's me. Your favorite... Jeg kan simpelthen få en video for $45. Det er jo sindssygt, chat. Det er faktisk sindssygt. Han er medkendt, om det er... Okay. Jeg ved ikke, om jeg skal på det her game, eller hvad, chat? Hvor meget vil I betale for en hilsen af mig, chat? 0 kroner, 9 kroner, 1 krone. Ikke noget, 10 kroner, maybe. Skulle have penge for det. Du skal simpelthen modtage penge for at få en hilsen af mig. Okay. Faktisk, ikke fordi jeg vil være sådan en der type, du ved, der filmer, at man giver mad til hjemløs type beat, right? Men i går, der var det en dude, der skrev til mig på Instagram, at hans familie var i økonomiske udfordringer. Om jeg vil sende ham 50 kroner til aftensmad. Og så spurgte jeg, hvad er dit nummer? Så sender jeg nummeret, og så sendte jeg ham 50 kroner. Altså, der er nogen, der vil sige, at det er meget Define Aura moment. Men ja, jeg blev ikke scammet for helvede. Han har skrevet tusind tak, bror. Det betyder virkelig meget. Bro brugte de 50 kroner på skiver. Nej, jeg tror, han faktisk gjorde det. Han købte sikkert snus for det. Nej, han gjorde ej. Jon havde brug for 50 til en durum. Og muligt Pujan D. Det var ikke Pujan D for helvede. Er det bare nu, at jeg skal sende mit nummer? Ostemissen, jeg sender ikke til sådan der, du ved, alle der skriver på den måde. Det var sådan, han var sødagtig. At det her Riz... altså, hvis jeg skal være ærlig. I forhold til, hvor gammel jeg er her, right? I forhold til, hvor gammel jeg er her. Så synes jeg faktisk, at jeg ser helt fin ud. Jeg synes, jeg så stilet ud, da jeg var lille. Hvis jeg skal være ærlig, chat, jeg synes, jeg så stilet ud, da jeg var lille. Er det dig? Ja, det er mig selvfølgelig. Kan du ikke se det, altså? Jeg troede, det var Lasse med hatten. Ja, altså.
Folk, der stalker din gamle Facebook-opslag, er weird. Ja, det her det er weird. Det er weird, det her. Godt nytår, Basse. Det synes jeg er mærkeligt. Bro, legit ikke. Overvej, altså hele mit liv har jeg legit bare siddet og streamet, føler jeg. Altså, hvordan at det her billede eksisterer, er faktisk crazy. Men det er rigtigt nok, det er det nye grinsen her. Bro, se videoen færdig med Jesus, du bliver nævnt. Hvad mener du? Hvad siger han? Okay, så bliver jeg nødt til at se det, altså. Also, Rasmus Sondergaard has bad sound quality. Det. Stay blessed. Det lyder faktisk altid, som om Søndergaard, han taler i walkie-talkie, og der er under vandet eller et eller andet. Det lyder skrækkeligt. Ikke Jesus, der siger, jeg har dårlig lyd i min video. Hvorfor han så mange likes som Johnny og ham, bro? Altså, Johnny og ham, er det her Riz? Hvad er det her? Jeg lover, vi rammer 10-0 i dag! Sæsonen er startet! Kom nu, mand! Kom nu! Black Magic and Pasta, Black... Holy shit, det er 3 år siden der, bro. Det er 3 år siden, jeg var spritters. Prøv at se. 1, 2, 3, 4. Jeg har en 8-pack her. Oh my god, det er koldt det der. Dengang du var dejlig, hvad mener I, bro? Helt objektivt set, så ser jeg bedre ud nu, end jeg gjorde på det her klip. Lige nu, der ligner jeg ligner sådan en... Jo, jeg gør, chat. Prøv at se her. Hvor usøgnet og træt jeg ser ud. Og du ved, hvor lidt jeg hviler i mig selv, right? Der bliver jeg nødt til sådan... du ved, sæsonen startede. Du ved, går mok og sådan noget der nu, bro. Altså, du ved, helt ren hud. Og du ved, sådan øjenbrynene er plukket. Se igen, det her, det ser koldt ud, bro. Hvor er det her? Det her hjernetødt godt frame af mig, altså. For det her cut tilbage, det er faktisk mere respekt, men det er så outrageous, hvor grim man egentlig kan være, drengen. Altså, fuck, hvor kan man være grim? Det er faktisk unreal. R9, Simba Pris After Party Incident. Okay. Legit, kan du oprigtigt... please, jeg beder dig at tage nogle vagter på dit arbejde og tjene nogle penge, i stedet for at sidde og scrolle helt ned i bunden. Lad os lige se, hvor mange dage vi skal streame i streg her. Jeg tager min kalender op nu, chat, okay? Lad os lige se, hvor mange dage i streg vi gerne vil streame, okay? Så jeg siger i dag, i morgen, i overmorgen, i overmorgen, morgen, i overmorgen, morgen, morgen. Så 1, 2, 3, 4, 5. 5 dage i streg. 5 dage i streg, okay? Det gør vi. Vi kan godt lige tage en 5 dage i streg her. Nyt camp, du ser sprød ud. Det er mit camp, bro. Og endnu en ferie efter. Nej, det er fordi, jeg har ikke set mine venner i f***ing lang tid. Alle mine homies fra Discord. Bro, legit, jeg tilter. Hvorfor bliver mit kamera overpedet, chat? Det kan ikke være rigtigt, det her. Det kan ikke være rigtigt, at mit kamera bliver overpedet. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Hvad er det, I siger? Benjamin er blevet overfaldet, eller hvad? Prøv at slet nøgen. Og vi får øjenkontakt og løfter sådan lidt brynene og kigger rundt, og så siger de nærmest i kor et eller andet på kroatisk, hvor de så bare fuldstændig hæmningsløst begynder at teste på os. Jeg vil ikke gå i for mange detaljer, men det var rigtig voldsomt. Det der er ikke tit, at jeg er faktisk den der irriterende type, der altid siger, hey, marker. Du er altid udenom det selv, okay? Fordi jeg har aldrig nogensinde været op og slås i de 24 år, jeg har levet på den her planet. Og det føler jeg et vidne om, at man selv kan bestemme det typisk, right? Men det her, det lyder faktisk som om, at de legit bare har sagt, de der drenge, dem skal vi slå på i aften, det er grineren. Og så er det bare GG. Kan du høre mig? Hvem var det, der havde anmeldelserne af den der klub? Boiler. Det her, det er sådan noget, jeg ikke forstår, chat. Åh, hvor mange, der bliver smadret her. Det forstår jeg ikke, bro. Hvordan... Ærligt ikke, der har det sådan... Real talk chat. Men hvis jeg booker et fly, okay, til Oceanen. Okay, 200 mennesker tager vi afsted. Hvis jeg står for f***ing flyet, okay, og det eneste, I skal stå for, det er jeres f***ing bare hænder knyttet, okay, så stormer vi den f***ing klub. Ærligt, overvej, hvor hjernet... Okay, in-game, of course. Men overvej, hvor hjernet en YouTube-video det også vil være. At man vlogger hele turen derned. Og så stormer man bare sådan, imens man tager et eller andet sådan romermusik på. Klokken 2 om natten, du ved. Kommer der bare 200 danske nørder stormende. Altså... Det kunne faktisk være hjernedødt. Altså ærligt, det ville jeg faktisk føle var fortjent. In-game, of course, vil jeg lige hurtigt sige. Og jeg vil jo sige, selvtægt er jo ikke vejen frem, dig. Man skal jo melde det her politiet, og så skal det. Men lad os sige, det var i GTA, for eksempel. GTA, det ville være content at gøre i GTA. In-game, of course. Kan du følge mig? Ja, her er det. They beat us up.
Det er skørt, det her. Det er skørt. Dine viewers kan lige have en seddel med hjemmefra. Okay, et i chatten, hvis du er over 18, og godt kan skrive under på en kontrakt, at vi gør det. Okay. Ikke smadre vagter med min 200 subs, 200k special. Ikke 200k special. Hvis du vil en del af min 300k special, så skal du bare subscribe, så kan det være, det er dig, der bliver udvalgt til den næste slåskamp. Det vil være rigtig skørt. Ej, legit real talk. Man burde aldrig nogensinde slå, okay?